app. Online hundetræning. Det siger jo næsten sig selv, at det foregår online. Altså ude i cyberspace. Men var du klar over, at vi også repræsenterede 20 forskellige steder, over 20 forskellige steder, i 20 forskellige byer i Danmark. Det gælder altså både i Nordjylland, Midtjylland og Sønderjylland og på Fyn, masser af steder på Sjælland, sågar også på Bornholm. Og det vil sige, så står man lige pludselig altså ikke alene. Det vil sige, at mange af de medlemmer, vi har, mange, mange tusind medlemmer, vi har derinde, de har jo også, de bor jo rundt omkring Danmark, ligesom du gør, og de repræsenterer, lad os sige, Roskilde. Så er der nogle i Roskilde omegn, så har de lavet en gruppe inde i vores gæstebog, så har de lavet en undergruppe, der hedder dogbusper.dk, Roskilde omegn. Ikke? Det var bare et tænkt eksempel. Det kunne også være Bornholm. Men der træner de så ud fra det, vi gør. Det vil sige, at de er sammen med ligeværdige, de er sammen med folk, der træner fuldstændig på nøjagtig samme måde, som de gør. Og hvorfor det er vigtigt? Det er jo vigtigt at træne ud fra, ja, nogen der... Det er jo ikke bare at køre cykel og køre mountainbike og køre banecykel. Ja, de kører begge to på cykel, men det er to vidt forskellige måder at cykle på. Og sådan er det også med hundetræning. Nogle træner på den måde, nogle træner på den måde, nogle træner på den måde. Vi træner på den måde, som jeg nu engang har bygget op og gjort, hvad er det, vi skal til. Og hvad er det, vi træner, som man i min verden faktisk glemmer ude i, på træningsbanerne. Og det er derfor, jeg gerne vil have det ude på træningsbanerne. Også sådan, så det er, at folk kan se, jamen prøv her. Vi gør det bare en anderledes måde. Vi går i tre faser, hvor at jeg har jo selv været en del af det i 20 år, for over 10 år siden, da jeg stoppede med det. Hvor vi trænede indlæring. Sæt, stå, dæk, kommer indkald og hop på højre øre og give pole. Og det er alt sammen indlæring, og det er fase 1. Det bruger jeg jo selvfølgelig også. Selvfølgelig gør jeg det. Men jeg går lynhurtigt hen. Og når jeg siger lynhurtigt, så er det faktisk i den samme øvelse. Så går vi lige en spadestik dybere, hvor det hedder først indlæringen, to, så hedder det, stimuli og scanning, altså slash scanning, ikke? Det er både stimuli og scanning, et spadestik dybere. Og så går vi lige ned i det, der hedder state of mind, eller din sindstilstand, hvor der er hunden, den egentlig slapper af. Vi har jo den her ro på, vi snakker. Altså, det ender jo med, at det er, at når man har trænet det her rigtig, rigtig længe, så bliver din hund king of casual, eller queen, hvis det er en pige. Og det synes jeg bare er rigtig, rigtig fedt. Det kan jeg godt lide. Min hund har det sådan. Det er rigtig godt, synes jeg. Og det vil sige, de møder hinanden ude i de her byer. Det er jo ikke sådan noget med, at i Roskilde så mødes de hver tirsdag. Nej, man er inde i hovedgæstebogen hos os, dogwhisper.dk, gæstebog. Den hedder så hovedgruppen i den parentes. Og så derinde, der har vi en liste. I kan altid spørge Claus Abildgaard. Han kan lynhurtigt få den der liste frem om, hvor er der en i din by. Så du kan blive medlem af den gruppe også. Det er selvfølgelig en mindre gruppe, det er klart, fordi det her det er hovedgruppen. Men den gruppe er der så medlemmer i, som taler sammen og ude at træne sammen. Skal vi træne sammen? Hvornår skal vi gøre det? Og hvor skal vi træne? Fordi det er jo ikke i Roskilde på en eller anden plet. Nej. Det kan være forskellige omegn omkring Roskilde. Så træner vi der, fordi nu skal vi det. Det, der er så fedt ved det her system, det er jo, eller der er to fede ting, synes jeg, det er, at den ene, det er, at når vi træner de her spadestik ned, du ved, indlæringen, det er fint, så begynder vi også at træne stimuli og state of mind. Det gør vi jo allerede med ro på. Det gør vi jo allerede uden stimulien er der. Det vil sige, at vi opfinder stimulien. Når du kommer til hundetræning, og du egentlig bare går der og siger, okay, nu vil jeg til hundetræning, så står der x antal hunde, og allerede når du skal i gang med indlæringen, så står du jo i stimulien samtidig. Og det vil sige, sandsynligheden for fiasko, den er jo langt større, når det er, at du står med stimulien allerede, inden hunden har indlært, hvad det er, den skal. Så det kan du altså øve derhjemme. Du kan øve indlæringen, du kan øve stimulien, scanningen og state of mind. Og så skal du bare se, så kan du gå til alt det hundetræning, du gerne vil. Og det er vores medlemmer, der har opfordret os til, at vi får lavet det her, og det har vi så gjort. Og det kører super cool. Nogle grupper er der flere i end andre. Altså nogle byer er der selvfølgelig flere i end andre. Det har noget med population at gøre, ikke? Altså, København bor der jo selvfølgelig flere mennesker, end der gør i Østerbøvelsen. Sådan er det. Men jeg vil bare lige fortælle jer, at det her online hundetræning, det er altså ikke kun cyberspace. Der er et fællesskab stadigvæk, hvor det er, man kan være sammen. Og så skal jeg lige sige her til sidst på bagkanten, det er, at lige nu, der er samtlige medlemmer inde i hovedgruppen. Ikke alle er selvfølgelig ikke med, men alle kan være med. Vi har et 16 ugers kursus,
koster gratis. Altså, det koster ikke noget. Det eneste, man skal, det er at være online medlem, kan man sige. Ikke? Så kører man ind i det her, for ellers kan vi ikke se videoerne. Det er sådan helt simpelt. Hvis du ikke betaler billetten i biografen, så kan du ikke se filmen med. Så kører vi det der 16 uger, og vi er i gang med anden uge nu. Og sjovt nok, i anden uge her, de følger en hund, der hedder Coco. De følger den i 16 forskellige videoer i de her spadestik, hvordan jeg har trænet dem. Det skal de så gøre. Og sjovt nok, så her i anden uge, så skal de lave noget med en figurant, noget med en hund. Og det vil sige, det kan du ikke gøre alene derhjemme jo. Altså det kan du ikke gøre derhjemme. Så har du trænet derhjemme først, og så går de ud, og så låner de hinanden, du ved, omkring det her med hunden og stimuli, og hvordan gør vi så lige, og alle har forståelse for, at det er den samme måde, vi gør det på. Så jeg vil egentlig bare godt invitere dig ind i online hundetræning, og ind i vores fælles association, som vi har derinde. Det er rigtig fedt, det er rigtig cool, og jeg glæder mig her til sommer, hvor jeg kommer lidt rundt i nogle af de forskellige byer, og sammen med jer, altså, hvor jeg så inviterer mig selv, nu håber jeg, kan få lov at komme, så kommer jeg en lørdag der, eller en tirsdag der, eller hvad ved jeg, hvor I har arrangeret et eller andet. Det er rigtig fedt, det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Så er du ikke medlem endnu af online hundetræning, så skal du ikke frygte. Det er bare at komme i gang. Du er ikke alene. Det er det, der er hele hørtlen i det her, det er, at du ikke er alene. Du kører sammen i et fællesskab, men vi har altså udviklet det til noget andet, end det bare er det der. Fordi man kan jo godt se tit, at de her klubber, der er, så er der den klub, nu vil jeg ikke sige nogen navn, så er der den klub i den by, og den by, og den by, og den by. Men de træner vidt forskelligt, alt efter, hvad det er for en træner, der er der, og træner, der er der, og træner, der er der. Det er det, vi ikke gør. Vi træner fuldstændig ud fra, sådan som jeg gør det. Og det hele forskellen, det er, at man holder altså den røde tråd. Så jeg glæder mig til at være en del af det sammen med jer. Så vi ses.